Næste. Det er lidt mere ikke et troværdigt pres, det kan jeg godt lide. Ja, fint forsvar herovre. Jeg har fornemmelsen af det. Pas på bolden derovre. Kør. Keep it simple. Her, hvor både forsvar og angreb, de skal tænke rigtig meget over, hvor de placerer deres pres. Grænser for, hvordan man kan ændre tingene. I må gerne lige tage lidt vand. Jeg havde egentlig regnet med, at jeg skulle arbejde videre op med noget offensivt forsvar. 3 mod 3, hvor man også har hver sin bold, eller også hvor man kun er en, der har bold. Så man også skal tænke over, hvis det er ham på venstre bak, der har bolden. Hvordan er det så, at vi får isoleret deres svage på? Det er jo tit det, det drejer sig om til en slags mismatch-spil, når man spiller kamp. Og så kunne gå ind og trække skævt. Hente bolden, isolere. Og der kan man selvfølgelig også spille bolden rundt mellem hinanden. Så der er mange øvelser, man kan bygge op ud fra det princip her. Hvis man selvfølgelig synes, det er en idé. Sidste 20 minutter bliver kontraspil. Der bliver 10 minutters tid, hvor at vi arbejder noget omkring stregspillerens løb. Og det er igen ud fra vores spilfilosofi med, at vi gerne vil have alle spillere spiller begge veje, og vi ikke skifter forsvar og angreb. Så som jeg sagde i går, så giver det os nogle gange 2-3 sekunder, hvor vi spiller overtal. Og nogle af de steder, som mange lande skifter ud forsvar og angreb, det er jo i det centrale forsvar. Derfor har vi prøvet at arbejde rigtig meget med at se, om vi kan få skabt et godt løb ned midt i banen fra en stregspiller, så vi kan udnytte det rum, der ligger der i den første fase. Tit vil det også være sådan, rent taktisk, at hvis vi spiller i den retning her, og de skifter ud over på den side, jamen, så vil vi tit prøve at se, om vi ikke kan få spillet bolden målmand, højre bak, streg, så de kan nå at løbe ind på den zone. Det vil vi lige prøve at se, om vi kan træne lidt. Jeg skal have min målmand i begge ender. Og så skal jeg have grupper af 3 med en bold. Ja. Nu. Hvis man kan få en stregspiller i hver gruppe, så er det selvfølgelig fint, men jeg regner ikke med, at I er så mange stregspillere. Hvis jeg kan få den første trænersgruppe herhen, så kan jeg lige få sat det i gang. Jeg skal have en spiller med bold her, med front ned mod målmanden. Så skal jeg have en spiller stående på målcirkel med front den vej, det er stregspiller. Og så skal jeg have en bak enten i venstre side, hvis det er en højre hånd, eller i højre side, hvis det er en venstre hånd. Nej, vi skal kun have en bold på ham heroppe. Vi har, hvis I er tremandsgruppen, så mangler jeg en med en bold heroppe. Nemlig. De andre får vi lige ned bagved. Og får de løse bolden væk, hvis der skulle være nogen, vi ikke... Nemlig. Stregspilleren skal være ham, der er placeret dernede. Ikke nogen, nej, men når din gruppe skal i gang. Når vi starter herfra,
Hurtig bevægelse ind, afleverer til målmanden. Lige så snart han starter sin bevægelse, så må du løbe igennem deroppe midt i. Målmanden slipper den ud til bakken, der får den lige omkring der, hvor målmanden sidder derovre. Og så slipper vi den ind midt i, inden vi når midten, altså på de tre skridt, vi har. Din opgave, når du har sluppet bolden, det er selvfølgelig at også kunne jagte ham og lægge så stort pres på den aflevering som overhovedet. Vi prøver, også selvom dansk er svært sprog. Ja, kom hurtigt, Karl. Det skaber for meget. Der er for meget afstand nu, så må vi lige justere løbet lidt. Afleveringen skulle gerne være sværere. Stadigvæk for stor afstand. Husk, hvis vi har en venstre hånd som bak, så løb over i den anden side. Ja. Yep. Principperne fine. Bare nogle små ting, jeg gerne vil have, at vi bliver lidt skarpere på. Jeg vil gerne have, at bakken løber hurtigere ud på sidelinjen og helt ud på sidelinjen. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, når man kommer væk nede fra egen banehalvdel, at man kommer herud så hurtigt som muligt, så når man får bolden fra målmanden, så kan man bedre se hele banen, når man modtager bolden. Man har nemmere ved at kunne orientere sig og kan bedre vælge den rigtige løsning. Hvis man løber op for smalt i banen, får man mere ryggen mod banens længderetning, og så vil sige, at man skal måske løbe ind i en første gang, der er jo returløb, eller man ikke ved, hvad det er, man skal gøre. Så ud med det samme, og så tror jeg, vi bliver nødt til at sige, at vi starter med at løbe herindefra, så forspringet ikke bliver lige så stort. Så bare start herinde, så vi får lidt mere pres på. Kør! Ja, fint, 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 fint. I kender hinanden så godt, så nu kan I godt justere løbet noget mere i forhold til, at I ved godt, hvem der løber hurtigst og hvem der løber.